Godmorgen. Ja, I får lige sådan en lille morgenvlog. Rigtig dejlige morgenhår her. Det kan godt have piger altså skaffet. Og gammel makeup, der sidder på mine øjne. Det er sådan lidt for lækkert. Men det er jo bare rart, at de får lov til at se mig unnatural, eller sådan, det ligner jeg vågnet. Jeg vil i hvert fald bare lige gerne sige tak, fordi I har taget så godt imod mit indlæg omkring min svaghed og om jeg er så følsomme mennesker. Det har været rigtig svært for mig at skrive. Altså, det har været virkelig sådan, jeg virkelig har overvejet, om det overhovedet skulle. Det er sådan lidt, der har lagt inde i mine klæder i rigtig lang tid. Men det er jo bare rart, at der er nogen, der kommenterer det, og nogen, der, altså, at de tager så godt imod det. Udover det, så vil jeg gerne vise jer min nye tøjstativ. Det er sådan, at jeg har sådan tøjstativ lavet over rør. Lidt ligesom, altså faktisk helt ligesom det der, som den der fra Christina Duron, Passion for Passions, der har lavet det. Og det jeg så bare kom til, det var at gøre det kvadratisk. Så det blev, altså, hvis I forestiller jer, at nu kan I så ikke se det, men det vil sige cirka sådan en meter, cirka sådan stangen, hvor det hænger på. Så kommer jeg så også til at tage de samme, så der, den kunne blive en meter nedad. Så der kunne slet ikke hænge kjoler eller noget som helst. Der kunne kun hænge t-shirts og sådan noget. Nu har jeg så endelig fået sådan lidt mere til at lige at udvide det lidt. Så der er mit tastativ. Det ser, jeg kan bare se, der er sådan noget sølv og noget sort. Fordi jeg har malet mit, for at gøre det en lille smule anderledes. Og jeg ved faktisk ikke helt om jeg, altså dem der jeg har fået nu, de er jo sølv. Så jeg skal lige have malet det, men jeg ved faktisk ikke helt om jeg gør det, for jeg synes på en måde, det ser ret nice ud. På tøjstativet, der kan jeg faktisk se noget nyt. Nice. Nu vil jeg smutte og måske støvsuge lidt på mit hus. Jeg ved det ikke. Men I må have det rart, indtil vi ses igen. Ja, okay. Jeg er så dårlig på det der afslutsning. Nå. Ja, vi ses. Hej.